Livet er for kort til lange køer og løse kontanter. Derfor introducerer vi i år et betalingsarmbånd sammen med Bipdify, som du kan betale med på hele Northside, uden at skulle have hænderne i lommen. Hjemmefra skal du klikke dig ind på bipdify.dk og oprette en konto, så er du i gang. Når du indkommer til Northside i juni, viser du din Northside-billet ved indgangen og får udleveret et armbånd, som både er dit festivalarmbånd og betalingsarmbånd i et. Du kan nu gå til en af de opsatte paybandstationer på pladsen. Her kan du aktivere betalingsarmbåndet via dit login, som du allerede har oprettet hjemmefra. Eller gå ind på Northside-appen og aktivere det her. Så er armbåndet klar til at betale med, og du får nu hurtigere ekspedering på blandt andet mad og drikkevarer på hele Northside. Det er nemt, hurtigt, og så slipper du for lange køer. Klik ind på northside.dk/payband for at læse mere om betalingsarmbåndet. Vi ønsker dig en rigtig god Northside.